Er du klar, eller hvad sker der? Ja, det er satan, du. Gud. Jamen, jeg vil sige velkommen til endnu en ny episode af Det kommer an på. Nu skal jeg lige se, om det hele spiller her. Oliver Kjeldgaard. Ja. For dig, der kun lytter med, så har du nok set på titlen, men vi har endnu en gang en gæst med, og det er en gammel kending. Ja, fra satan, du. Her på podcasten. Oliver Kjeldgaard, personlig træner, online træner. Naturlig atlet ejer. Ja, nu er jeg ikke noget af det på i dag, men... Ja, det er lidt dårligt. Det vi snakker om sidst faktisk, for lige at komme tilbage. Ja. Den der tisse, lidt tættere på mikrofonen. Tror jeg. Sådan er. Det er fint. Det er skidt. Ja. Det vi snakker om sidst i forhold til den der t-shirt, der er sample på. Ja. Den er bestilt nu, jo. Altså. Så bare lige for lige at lave et throwback. Dem, der har set vores episode, ved, at jeg lige havde prøvet et sample. Jeg tror ikke engang, vi sagde, det var en t-shirt. Nej, dengang. Nej, det er faktisk rigtigt. Jeg tror bare, det var en sample. Det var en overdødig t-shirt, som du havde på i går, som du kunne have lavet product placement for i den her podcast, som du vælger ikke at gøre. Lad det være dit tab. Det er også derfor, jeg siger det nu. Hvis I ikke ved, hvad naturlig atlet er, så er det et toy brand, som Oliver har. Og hvis du vil have en lidt mere thorough introduction til Oliver, så er der både et link til vores første episode nede i beskrivelsen nedenunder. Der vil også være links til Olivers sociale medier, men selvfølgelig også naturlig atlet, hvis I skulle ind og vil tjekke det ud. De har de bedste shorts til at træne i. Jo, tak. De komplementerer alle folk med gode ben. Ja. Det er lidt ærgerligt, hvis du så får dem på, at de ikke komplementerer dig. Men så ved du ligesom... Så skal man arbejde på noget. Så skal man arbejde på benene. Ja, altså. Det er fedt. Det kan også lade mig. Så har I en crewneck. Mm. Og så er det næste produkt, så den her oversized t-shirt. Lige præcis. Og den er lækker. Ja, det er den. Også, men den er lækker. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at rocke sammen med min naturlige atlet shorts. Hedder jeg. Og crewneck. Altid. Kommer den i hvilke farver? T-shirten? Den kommer i en acid wash sort. Så det er sådan meget mørk grå, ja. Sådan acid wash. Og det er den, jeg prøvede? Ja, lige præcis. Og hvad, du har haft en sort på? Ja, det var et andet sample. Okay. Men den får samme pasform. Okay, ja. Cool. Nå, nok self-promotion yes. for Kjeldgaard. Ej, så en ting, jeg har nydt rigtig, rigtig meget her de seneste måneder, tror jeg, og jeg har sagt det til Oliver før, det er, at Oliver er begyndt at komme ude i Norge og træne noget mere, men også især arbejde og sidde ude bagved. Norge er det sted, vi sidder lige nu, og der var jeg ude over personlig træning og så videre. Men det var faktisk derfor, vi optrådte den her podcast i dag, for vi kom til at sidde ude bagved i personalerummet i går og sidde og snakke omkring træning. Ja. Yeah. For det er jo det, vi gør. Og der snakker vi lidt omkring det her. Jeg har jo coachet Oliver før, og jeg komplementerede Oliver på hans evne til at forelske sig lidt i en øvelse, og om ikke andet holde ved en øvelse over en lang periode. Og jeg tror, der kommer rigtig, rigtig mange unge og nye i træningscenteret ind på mine kanaler lige pt. Mm. Og noget af det bedste, man kan gøre, når man er ny til styrketræning, jamen, det er at forældre sig i nogle af the basics. 100%. Romansk dødløft, squat variant, det kunne være en hack squat, mm. Det kunne også være en back squat, bænkpres af en eller anden variant, håndvægt eller stang, pull down, pull up, whatever. Et eller andet ret basic, og så ligesom bruge det som værende sin tracking point. Main øvelse. Ja, for den muskelgruppe. Mm. Og for at tage et specifikt eksempel med dig, Oliver, så var det romansk dødløft, der var sindssygt, du ligesom forelskede dig i, ja. Og var sindssygt god til at sige, okay, jamen det næste halve til hele år, der kører jeg den her på min, hvad hedder det, bendage, ikke nødvendigvis alle bendage, men det er sådan stable for min baglår, ja. Sekundært baller. Mm. Og vi valgte jo, man kan sige, lige præcis den, fordi det var et weak point i min fysik, kan man sige. Og så tror jeg, i og med at jeg også så noget progression i den, både man kan sige i forhold til min baglår, men også på progression i øvelsen, det hjælper også lidt til at falde, man kan sige, in love med den. Ja. Og det er ikke bare en øvelse, der stagnerer. Ja. Så jeg holdt jo, jeg tror jeg kørte den som A-øvelse på min første benedag i næsten halvandet år. Ja. Straight. Og gik fra, det var ikke 100 kilo for sæt af 8 til 165 for 8, tror jeg. Fuldstændig vanvittigt. Så det er sådan, og der kan man se, at du behøver ikke skifte alle øvelser ud hele tiden. Der kan sagtens være i halvandet år den samme øvelse, og du kan vitterligt,
når du starter med en øvelse, hvis den er ny i sådan ens rotation af øvelser, jamen så starter du relativt let, og her siger jeg let, i kontra hvad du sluttede på. Ja. Altså 65 kilo lettere. Ja, præcis. Så der er måske nogle lidt hurtigere gains at hente, måske de første 6 måneder i din romanske, så du gik måske fra 100 til 140 ja. På de første 6 måneder, og fra måned 6 til måned, hvad det er, 18, det må det være, der har du taget de sidste 25 ja. Kilo, ikke? Ja, det er sådan lidt en fladende kuge, kan man sige. Man stiger ikke bare lineært nej. Det halvandet år, nej, kan man sige. Præcis. Men det viser ligesom bare, at bare fordi, at der var, at, hvad kan man sige, progressionen går lidt ned efter de første 6 måneder, så betyder det ikke, at du er færdig med at hente progression, eller du slet bliver ikke. Nødt til at ændre i tingene. Slet ikke. Altså, jeg tror, de fleste er meget, hvad kan man sige, de frygter lidt for tiden, det tager nogle gange, eller vil ikke indse, eller vil ikke lytte, når det bliver sagt, brug lige halvandet år på en fucking øvelse. Ja, det lyder også meget tid, når man, specielt når man er ung, som du snakker om før, som er rigtig mange af dem, der kommer ind på sådan vores sociale medier og sådan noget, så lyder halvandet år bare rigtig lang tid. Det kan jo være 6 måneder mere, end man kan sige, den totale tid, de allerede har trænet. Præcis. Så det kan jo være virksom en fuldstændig vanvittig lang tid. Ja. Men du kan jo bare se på alle, der har fået god sådan progression over tid og gode resultater, der er stort set ingen af dem, der ikke har gjort præcis det. Nej. Om det er en backscore, der er det, hvad fanden det nu er. Hvis du bare forelsker dig i en øvelse, holder til den, bliver stærk i den, laver kontinuerlig progression, man kan sige, og lad være med at bare rotere den ud konstant, bare fordi den ikke lige går perfekt den ene fase, for eksempel. Du får bare gode resultater af det. Altså, det kan godt være, det ikke er så spændende, men du får gode resultater af det. Og så igen, altså, og noget jeg netop også gerne vil komme ind på, er, altså, hvorfor den romanske dødløft med stang, er en god øvelse at bruge som main øvelse, og en bænkpres også er en god øvelse for bryst at bruge som main øvelse, er netop fordi, at det er relativt nemt at lave progression. Fordi når vi har en øvelse med stang, så kan vi både progressere, som jeg har fået videre af Kasper Winther gang på gang, ikke et ord, men jeg bruger det alligevel. vi kan progressere på både reps, relativt nemt, tilføje en gentagelse på hvert sæt, eller bare et sæt ud af 4 måske, for hver uge til uge. Vi kan tilføje en lille smule vægt, altså 1,25 på hver side. Her i Norge kan vi komme helt ned til et halvt kilo per side. Ikke? Ja. Og vi kan også tilføje sæt, time under tension osv., men sådan, hvor en hvis det var en dumbbell RDL, eller en dumbbell bænkpres for eksempel, jamen når du skal op i vægt, så det er store stigninger. Det er en stor stigning. 2 kilo i hver hånd, det er 4 kilo totalt, kontra 2,5 kilo med stang, plus der er mere balance, mere stabilitet osv. osv. Så øvelser med en stang taler rigtig godt, hvad kan man sige, stemmer godt overens med at have den i lang tid, fordi det er nemt at skabe progression over lang tid. Ja. Så det er også lidt nemmere måske at holde sig motiveret, fordi at man kan se, okay, men jeg har nemt ved at tilføje en gentagelse, eller jeg er nemt ved at tilføje lidt vægt, så fra uge til uge sker der måske et eller andet. Bare et eller andet. Ja. Og det er også, jeg kan huske, det du gjorde i forhold til man kan sige, programmering, som jeg også kan huske, de gange, hvor du nok havde set, at der måske ikke havde været lige så meget progression, som der var før, så skiftede du som ofte enten antal eller set eller rep range. Præcis. Og det er jo også igen det, man kan med en compound, fordi kigger du på en lang leg curve for eksempel, det er jo ikke, jeg vil personligt ikke programmere 3-5 gentagelser i en lang leg curve for eksempel, men det kan du sagtens gøre i en ordinære. Så hvis du har kørt 8-10 år, der er måske kommet lidt sådan stagnering i det, så går du ned og kører 3-5, og så ruer din intensitet ret højt op, så er du måske lidt pludselig chance for at lave, man kan sige, flere mere kiloprogression, fordi gentagelserne er lave, og så kommer der lidt ny motivation ind, kan man sige. Så det er sådan, du har også bare måder at øge din egen motivation. Der er ikke nogen, der siger, du skal køre 8-10 eller 6-8 eller sådan noget. Du kan sagtens rykke lidt rundt i den, og så finde ny progression der, eller ny motivation til at køre den. Præcis. Så helt lavpræcis, så kan du køre for eksempel 8-10 gentagelser i 2 måneder straight, tilføje lidt vægt, tilføje lidt gentagelser inden for den her rep range. Når du så har kørt det i måske 2 måneder, lad os bare sige en fast har 4 uger, ikke? Ja. Så 8 uger. Jamen, så bomber du ned på 5-8 gentagelser, så du kan øge mængden af kilo lidt, og så lave en rep eller vægt progression der. Gør det i 2 måneder, og måske 1 måned kører den ned på 3-5, sådan noget i den stil. Hvorefter, at når du har kørt den ene fase med 3-5, så går du tilbage til det udgangspunkt, som var 8-10 gentagelser. Og så vil du opleve, at hvis du løfter 140 der, at du måske løfter 145 eller 50 ja, præcis. I den rep range. Så på den måde, og det tager tid,
Jeg skulle lige til at sige, det sådan, der er nok nogen, der sidder der og tænker sådan... Der var et halvt år lige der. Ja, det er lidt det. Og det var sådan, wow, løfter jeg virkelig kun 5-10 km på et halvt år? Sådan, ja, ja, det gør men, du. Men det er, altså, for, det er for 8-10 gentagelser. Det er lige det, ikke? Præcis. Og det er det, man skal tænke på. Meget højere jo. Altså. Og Oliver har en amazing fysik. Jo tak, jo tak. Og det er virkelig et resultat af vedvarenhed, og nu kom du selv ind på det her med, at man kan skifte i rep-rangen for at holde motivationen også. Så det er jo også en af de ting, der kan være super svære, synes jeg, med at have den samme øvelse i gang efter gang. Mm. Men det hjælper virkelig at ændre bare i rep-rangen. Ja, virkelig. Eller i, hvad hedder det, antal sæt. Mm. Så for eksempel en øvelse, en romansk stødløft for, hvad kan man sige, 5 reps kontra på 12 reps. Ej, det er noget helt andet. To vidt forskellige øvelser helt, nærmest. Helt, helt andet. Selvom det er fuldstændig samme øvelse, så er det to vidt forskellige øvelser. Så det der med, hvis man har lyst til at lave noget andet, det kan være, at du bare skal lave en anden rep range og en anden mængde sæt. Præcis. For at du kan holde motivationen. Ja, præcis. Og lidt også igen, vi snakker om lige inden vi starter med at filme, det der med sådan, med tiden i det, med consistency er virkelig er key, er jo også, det er jo ikke fordi, jeg kun har gjort det på audio, jeg har gjort det på rigtig mange øvelser. Ja, bestemt. Og det samme, det der med at lægge et overskud samtidig, så ikke det der med at lave jojo-diæt. Altså nu er jeg i gang med at lave sådan en intuitiv spisningskot herop til sommer, ja. Men min off-season er jo 18 måneder før det, hvor jeg tror måske, der har været 14 dage over 18 måneder, hvor jeg ikke har været et overskud hver dag. Fordi det, når man bare sætter sig op til det, så er det sådan, så skal det egentlig bare gøres. Men det er bare det der med ikke at være sådan, ikke at være bange for at bruge lang tid et overskud. Ja. Lang tid. Der er ikke nogen, der siger, du skal have et 800 kalorier overskud, men 200 kalorier overskud over 18 måneder. Så det kan være, du tager 10-12 kilo på, men igen, det kun var 18 måneder. Præcis. Så det er sådan, altså, jo længere tid du er et overskud, jo mere vil du også opleve, at hen imod slutningen af din off-season, der er det også der, hvor du er allerstærkest og laver allerbedst progression, fordi kiloen er højest, du får mest mad, du restituerer, med stor sandsynlighed også bedst, fordi du har højere fedtprocent og spiser mere. Så det er bare der, du laver de bedste resultater. Det er ikke 2 måneder efter dit underskud på 4 måneder, du laver de bedste resultater. Fordi der vejer du ikke særlig meget og ikke særlig stærk. Så det der med at bruge langt til overskud og commit til det, det giver også bare så meget på den lange bane. Lige altså, præcis. Virkelig. Og det er sådan, vi kom lidt til at snakke om det, tror jeg, fordi vi snakkede om min anden klient Kevins progression. 13 kilo på halvandet år også. Også halvandet års off-season. Og det er jo under et kilo om måneden jo. Lige præcis. Og det er det, man skal... 13 kilo altså, lyder meget. Og så prøv at regne ud på måneden. Det er 18 måneder. Det er sådan noget, hvad det er, 850 gram eller sådan noget om måneden. Så igen, det er mange kilo, men de sidder virkelig også flot på ham, og dine kilo sidder også virkelig flot på dig, fordi man tager sig tid. Dem der skriver, at det er 10 kilo på 3 måneder for meget, sådan, ja, ja det er 10 kilo på 3 måneder er for meget. Og du skal regne med, at det er meget, meget, meget lidt af den muskel. Lige præcis. Altså. Der er en lille smule muskel, så er der en masse fedt, der er en masse væske, der er en masse mad, ja, der bare ligger og vejer i mavesækken, så stoppede du med at spise så meget, så vil du måske tabe. Jeg skal bare sige 2 kilo, ikke? Det kan også være, at man er begyndt at tage kreatin i den periode, og derfor holder mere væske. Så der kan være mange ting til, grund til, at det lige præcis er 10 kilo på de 3 måneder, men det er bare vigtigt at vide, at de 10 kilo er bestemt ikke muskelmasse. Nej, slet ikke. Slet ikke. Så prøv lige at wrap your head around, at en off-season, en bulk, skal altså tage et år. Mindst. 2. Ja. Altså, tage god tid. Fordi det er sådan, man får en succesfuld bulk og tager, tager god tid. Altså, hører de sat 18 måneder, 10-15 kilo gainet, så at sige, fra at man nok var et relativt cuttet sted. Ja, præcis. Er i relativt god form. Mm. Hvad hedder det? Både Kevin og du var i relativt god form, da vi sådan startede. Ja, præcis. Så det er ikke fordi, at hvis man ligger på en fedtprocent, der er 20, at man så skal... Men hvis man har en relativt lean, god fysik, læg hellere i et langt overskud og byg den her styrke. Jeg hørte, noget som jeg også lavede et opslag om faktisk. Jeg hørte en bog med Stephen Bartlett. Han har en podcast, der hedder The Diary of a CEO, som er en kæmpe podcast lige nu, fordi han er også en investor i Dragon's Den, Løvens Hule, UK, eller Shark Tank. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er altså det, Max Tuning lægger op. Okay. Dragon's Den. Og han har skrevet en bog, og der nævnte han det her med, at jeg kom til at tænke på det, da du sagde, at samlet set havde du måske 14 dage ud af det halvandet år ikke været et kalorieoverskud. Ja. Og det er sådan, i den bog nævnte han noget med, at
de ting, der er nemme at gøre hver dag. Mm. Så hvis det, at du lå i overskud, var at lige spise 200 kalorier mere, ja, altså en bolle mere om dagen, det er super nemt at gøre. Ja. Men det er også nemt, super nemt at lade være. Det er det. Det er det. Så de ting, der er super nemme at gøre, det kan være at gå de der 2.000 ekstra skridt, eller lige lade være med at snakke, eller sørge for, at man får de 20 gram protein ekstra, eller tage det ekstra sæt. Mm. De der ting, der er nemme at gøre, er også nemme at lade være med. Mm. Men summen af, at du ikke lader være med at gøre dem, men at du gør dem hver dag, som i, at det er kun 14 dage, ja, ud af 18 måneder, du ikke har været i overskud. Ja. Summen af alle de dage, du har været i overskud, gjorde, at du fik et fantastisk resultat. Selvom at det var en lille effort, mm, der var hver dag, præcis, så gjorde det en kæmpe forskel, fordi at det over tid gav et det er ligesom at lægge 5 kroner til, ja, side. Præcis. Det akkumulerer lige pludselig. Det akkumulerer altså til vanvittigt meget. Virkelig. Så penge er meget nemt at forstå. Altså, ja. Det er klart, lægger du 100 kroner til side om måneden, sådan, det er relativt nemt. Det er også, mm, relativt nemt at lade være. Det er det. Men det er meget nemt at finde noget, du kan bruge 100 kroner på, ikke? Præcis. Så det er sådan, men at gøre det hen over 10 år, det bliver alligevel som penge. Lige præcis. Det bliver meget mere end 100 kroner. Det gør det. Og jeg kan ikke, helt klart. Jeg kan ikke mærke den. Så, meget sådan, eller det der, jeg synes bare, det slog bare sådan klik, det der med i min hoved, sådan, de der ting, der er nemmere at gøre, de er, ja, også nemmere at lade være med at gøre. Mm. Men summen af, at du gør dem hver dag, gør bare, at du rykker dig. Helt klart. Fuldstændig vanvittigt. Og det er egentlig sådan indirekte, når jeg har snakket med mange af mine klienter om det, sådan søvn, eller det, ja, der med overskud, eller fordeling af protein eller sådan noget. Det kan godt være, at det akut ikke gør så meget, og du ikke rigtig skal gøre så meget per dag. Det er måske bare en ekstra proteinservering om dagen-agtigt, eller gå en halv time tidligere i seng. Noget af den stil. Men hvis du fokuserer på en af dem ad gangen, får nailet den, holder dig ved den, så tager den næste. Lidt pludselig så får du spredt din protein, du får sovet bedre, du er sikker på, at du får et overskud hver dag. Man kan sige, at du er bedre til at lave på, man kan sige, produktion og så videre, din træning. Alle de der små ting bygger sig også lige pludselig rigtig hurtigt op. Altså, så det er sådan, igen, akkumulerende ting, men helst ikke for mange ting ad gangen. Så man kan sige, fokusere på en ting ad gangen, næle den, og så kan du gå videre til den næste. Lige præcis. Starter du på 4 ting samtidig, så fjerner du fokus fra for meget af det, og så er der ikke rigtig fokus på noget. Lige præcis. Men det kan, som du siger, altså, det kan gøre kæmpe forskel. Og det samme her, sådan, hvis det er, at du har en muskelgruppe, der lagger, så sådan, okay, vælg en øvelse. Lad os bare tage baglår for at holde det til vores eksempel. Mm. Altså, okay, men her har vi en øvelse. Vi ved, der træner baglårene virkelig godt. Det er nemt at progressere. Brugte ordet igen. nemt at progressere. Det er nemt at løfte mange kilo. Mm. Det er sådan, okay, lad os forstyrre på den først. Og så, ja, lad med at tænke for meget over, hvad vi laver ud over det. Lav nogle lette leg curls, eller, mm, du ved, lavt hængende frugter for at ramme baglåret, ja, men fokusere på sådan den øvelse, der egentlig kommer til at rykke noget for dig, præcis, hen over det næste, mm, år. Og det er netop det, du sidder og siger, det der med at tage én ting ad gangen, nail den, og det, mm, kan være vaner, det kan være ting, man gerne vil optimere for, at man får bedre gains, eller får en bedre hverdag, eller hvad pokker. Det kan være så mange ting. Det kan nu kan være. Altså, du nævner nogle gode ting med søvn og så videre, ikke? Og det kan heller ikke, behøver kun noget træning at gøre. Det kan være alt jo. Skole, arbejde, alt sådan. Tag én ting i gangen. Fokuser 100% på den. Du nailer den meget hurtigere med, mm, at fokusere 100% helt klart på den. Så i stedet for at sige, nu gør jeg de her 4 ting, som tager en måned for dig at indse, det fungerer fucking ikke. Mm. Så vil det tage dig en uge at lære den ene ting og implementere den ene ting eller 2 uger, fordi du gav det 100%, og, ja, så kan du gå videre, præcis, til den næste, ikke? Så bliver det mere sådan nogle succesoplevelser end en stor sådan failure-agtig. Lige præcis. Nå, det var fandme irriterende. Der er, ja, nælet nogen af dem. Altså, ja, lige præcis. Succesoplevelser, det kan vi godt lide. Ja. Så sørg for, at hvis du har en forælder i processen, mm, meget kliché, men, ja, super rigtigt, det er det, men sørg for, at du bulker i et år til fucking halvandet, 2 år. Sørg for, at du tager et halvt, jeg vil næsten sige 500-800 gram på om ugen. Ikke meget mere, nej, mm, undskyld, om måneden. Ja. Ikke meget mere end det. Og vælg en øvelse per muskelgruppe, du sådan ser som værende den, vi skal forelske os i det næste år, og så, mm, bare hænge ved. Ja. Og når du er lidt træt af en rep range 8-10, så prøv at gå ned til en lidt lavere rep range, så du kan løfte lidt tungere, og der sker en ændring i træningen, ja, på den. Og så sørg for, at tingene akkumulerer sig over tid. Så har du et halvandet år med overskud, så sørg for, at det kun er de
14 ud af, de ja. 14 dage ud af de 18 måneder, man ikke er i et overskud, ikke? Og det bliver nok ikke så sjovt til sidst. Det bliver måske noget forårsfeeling og sådan noget, men efter så lang tid, så bliver det også bare lidt en vane. Man kan så spise så meget, så det kan godt være, at det ikke er så sjovt i starten, men fordi det bliver en vane over tid, så bliver det også på sin måde, sin vis nemmere. Så. Og til sidst, når du så har lidt højere motivation for at cutte også, fordi nu har du brugt lang tid på det her, jamen en ting er, at du er super motiveret for at cutte, så det bliver måske en lille smule nemmere, end det plejer. Den anden ting er, at du måske, eller med høj sandsynlighed også ser en del bedre ud. Oh yes. Til det cut, fordi du rent faktisk har brugt præcis lang nok tid det. I et overskud. Ikke? Og fedtprocent kan godt gemme resultater, så igen, commit, selvom du ikke kan se det i slutningen af din off-season, fordi det gemmer sig. Men når du først kommer ned, så er det der, hvor du virkelig kan se, hvor stor forskel der faktisk er sket. Altså, lige præcis. Virkelig. De små ting akkumuleres over tid, og husk, at hvis de er nemme at gøre hver dag, så er de også nemme ikke at gøre, så sørg for, at du gør dem hver dag. Det akkumuleres over tid. Jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi du gad at være med. Ja, selvfølgelig. Endnu, tak fordi du har været med. Min ven. Hvis I skulle have lyst til at vide mere om Oliver, hvilket jeg godt kan forstå, I gerne vil, så smut ned i beskrivelsen nedenunder, og find hans sociale medier. Gå ind og tjek Naturlig Atlet ud. Kommer snart ud med den fucking t-shirt, som er mega nice. Derudover, så kan I også finde nogle gratis træningsprogrammer ind på min hjemmeside. Der er også link ned i beskrivelsen nedenunder. Og hvis I kunne tænke jer noget mere personlig hjælp til jeres træning, så kan I både tage fat i Oliver eller jeg, hvis I skulle have lyst til noget online eller fysisk hjælp til træningen. Yes. Derudover er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi du endnu en gang lyttede med her på Det Kommer An På, enten om det var på podcast tjenester eller herinde på YouTube. Tusind tak, fordi I lyttede med. Vi ses i næste episode.